Velkommen til serviceshowet, en Mimo-talk om økonomi. Og I er tunet ind, fordi I ligesom mig har nogle spørgsmål omkring det her med aktiver og passiver. Hvad hulen er det for noget? Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål. Når du siger aktiver og passiver, ja, så er det fordi, nu vi bevæger os hen i den del af regnskabet, som hedder balancen. Balancen. Og balancen, den er nemlig opdelt i aktiver og passiver. Og hvis vi husker tilbage på den oprindelige video, så havde vi talt om debit og kredit. Og her der har vi aktiver på debit-tiden og passiver på kredit-tiden. De her to elementer, aktiver og passiver, de er delt op i nogle undergrupper. Og de er begge to delt op i to store undergrupper. Aktiverne de er delt op i de undergrupper, som hedder anlægsaktiver og omsætningsaktiver. Og så har vi over på passivsiden, der er de delt op, der er de to store grupper, egenkapital og gæld. Gæld. Så bliver jeg lige pludselig i tvivl. Altså, hvorfor opdeler man de her aktiver i to grupper? Jamen, aktiverne de bliver opdelt i to grupper på grund af et tidsmæssigt perspektiv. Aktiverne, det er det, som der hedder ens pengeanvendelse, det vil sige, eller kapitalanvendelse. Det vil sige, hvad har vi brugt penge på? Og når vi kigger rundt omkring i verden, så kan vi se alle de fysiske ting, vi kan se, som bygninger. Og hvis vi tager sådan en, nu står vi på en institution, bygningerne for eksempel, det er et aktiv. Ja. Det er noget, man har købt og stillet op, det er et aktiv. Så er der sådan noget som stol og borde, også aktiver. Så er der sådan noget som, noget som man selvfølgelig ikke har så meget i det offentlige, det er kontanter, altså likviditet. Okay. Det er også et aktiv. Det vil sige alle de her ting, som man har i virksomheden, som man kan bruge aktivt. Og nu tager vi de her tre eksempler. Der var bygninger, der var inventar, og der var penge. Cool cash. Ja, yes. Den er jeg med på. De to øverste, altså bygninger og inventar, de er begge to, det hedder anlægsaktiver. Og det er fordi, man har dem i længere tid end et år. Nå, okay, så det var så det med tidsperspektiv. Ja. Okay. Så anlægsaktiver er typisk noget, man har i længere tid end et år. Hvorimod omsætningsaktiver, dem forbruger man inden der er gået et år. Så kan man sige, okay, jeg har jo 100.000 på min bankkonto nu, jeg har 100.000 til næste år, så har jeg ikke brugt nogen. Men jo, det har du i princippet, fordi du har jo brugt alle pengene en gang, så er de bare kommet tilbage. Så derfor så er der et tidsperspektiv. Over et år og under et år. Når vi bevæger os over på den anden side, så har vi egenkapital og gæld. Og der kan vi se, der taler vi ikke om på aktivsiden, der taler vi om kapitalanvendelse, hvor på passivsiden, der taler man om kapitalanskaffelse. Det vil sige, det er, hvordan man har skaffet pengene. Og man kan så sige, at egenkapital, det er virksomhedens egen kapital, og gælden, det er så de penge, man skylder væk. Okay. Ja. Jamen, jeg føler mig da mere oplyst nu omkring det her med aktiver og passiver, og hvordan man lige kan få skudt det ind i en opgave om økonomi. Ja. Tak fordi I har tunet ind og er blevet klogere sammen med mig. Tak til dig. Selv tak. Og tak fordi I så med. Hej hej. Men du er ikke bare ind. Jo, det er hvis jeg har to spørgsmål, er det alligevel for meget?